Alle sammen og velkommen til. I dag der vil jeg vise jer, hvordan man laver vagtbots. Så lige skal man se, hvordan man laver vagtbots. Ret easy, når man først har lært det. Så lad os slæbe ham her. Det er det bare en testing. Vi har allerede vagtbots rundt omkring. Så vi skal slash npc create og så navn. Jeg vil sige OC vagt OC og vagt bot 100. Så vagt bot 100. Så skal det behøver jeg ikke gøre, men det er meget godt. Look. Hvad siger han mod os? Yes. Så vil vi jo gerne have, at man kan slå ham. Lige nu er det bare en NPC. Så skal jeg skrive trade sentry. Bang, skal man slå ham. Så går han selvfølgelig efter os før nærmest. Jeg skulle ikke se, hvor er han? Så vil vi gerne have ham til at gå nogle steder hen. Lad os sige npc catch. Så lad os sige, at gå herfra, dertil, så går han rundt, og man kan dække ham. Så patch det. Yes. Så skal vi gøre sådan, så han får et nyt skin. Så lad os sige NPC skin, altså et skin. Lad os sige så der står name set. Nej, skin name set. Det gør det. Så er det ligesom på Freakyville. Det var lige så, han ikke gik videre. Men det er lidt frustrerende. Så lad os sige, at han skal have nogle ting på. Så lad os sige npc equip. Og så kan vi give ham ting på. Jeg får det selv på mig. Man kan også vælge at give ham en bue. Jeg foretrækker sådan et. Yes, hvis vi slår ham, så løber han efter os. Nu må lige igen. Den en. Smart. Det hjælper ikke. Så skulle man gerne respawn. Så går jeg ham. Jeg venter lige på mig. Så kom han. Yes. Det kan vi. Så lad os gøre sådan, så han får. Lad os gøre, så han får. Sagen at det hedder. Mere styrke. Jeg skriver sentry. PS, jeg skal nok sige, hvilke plugins jeg skal bruge. Sentry. Add. Sentry. Help. Det kan jeg starte med. Så sentry. Jeg siger. Friends. Let's see health. Yeah, on my instead. Health. Yes.
sige, det er nok bedst at have det på cirka 700. Så har han 700. Ja, lad os sige det. Sorry mate. NPC. NPC TP. TP here. NPC TP here. Kæft, du ser retarderet ud. Er det bedre? Godt nok. Sentry. Jeg skal lige se, hvordan man står også. Der. Sentry. Sentry. Der. Strength. Fuck, jeg staver dårligt, mand. Lige nu, der er jeg bare spæser. Strength. Så. The fuck? STRENG. Der. Strength. STRENGTH. Der var fejl. Så hvis jeg går igennem 0 nu, så bliver jeg slagtet. Rimelig hurtigt. Yes. Og sådan kan man også gøre det med speed og så videre. Tak fordi I så med. Jeg håber I kunne lide videoen. Og ja, see ya.